Demokrati er folkestyre og ved brug af folkets hjælp. Det er repræsentativt i Danmark, det ved I sikkert til. Demokrati er det, vi allerbedst kan. Direkte demokrati betyder, at alle der har stemmeret i Folketinget og spille en smule smart. Demokrati er det, vi alle kan lide. Indirekte demokrati betyder, at folket kan vælge frit andre repræsentanter til at tale for dem selv. Indirekte demokrati til at tale for dem selv. Enevælden i Danmark startede i 1660 under Frederik 3., som gav hele adelen stress. Enevælden, han gav den alle stress. Det var på et stændermøde i KBH aftalt, at kongen skulle have enevældig magt totalt. Enevældig magt totalt. I 1848 forsvandt enevælden igen, da Christian den 8. døde. Rolig revolution gik igennem. Enevælden, rolig revolution gik igennem. I 1849 fik Danmark grundloven, underskrevet den 5. juni af Frederik den 7. Demokrati af Frederik den 7. I har nu i Danmark fået en kvinde som statsminister, men I har stadig kongehuset, det er selv for sin kvinde. Helle Thorning, Margrethe, de er Danmarks darlings.